I den her video skal I se den vildeste vintervan, Tournée Cruise 6,4 Black Edition. Og den er altså bare helt optimal til det her miljø. Og glæd jer til at se videoen, for den har rigtig mange fede detaljer. Det helt nye ved den her Tournée Cruise, det er, at den kommer med alt muligt lækkert biludstyr som standard i det, der hedder Anthony Edition. Og det vil sige, at den har mere eller mindre alt. Men det kigger vi på lidt senere i videoen. Det, I skal lægge mærke til her, det er det her stealth look. Den kommer standard uden markise. De burde egentlig tænke, det er måske en ulempe. Det synes jeg ikke, fordi når I ser den, som den er her, så får man lige pludselig muligheder for at holde de der steder, hvor man tænker, kan man nu holde her? Eller kommer der nogen, der banker på og tænker, der må I nok ikke holde natten over, hvis man ikke vil søge stellpladser. Er man nogen af dem, der godt kan lide at frikampere, så synes jeg med det her look, altså den her Black Edition, jeg kalder den Black Edition, men den hedder faktisk Graphit Metallic, sammen med de her mørke vinduer, så bliver den meget, meget diskret. Og det betyder, at man kan holde alle mulige steder, uden at folk de tænker, der holder en autocamper. Det ligner bare, synes jeg, en sindssygt flot varebil. Og det giver i hvert fald for mit vedkommende lyst til at køre ind i byerne, lyst til at holde nede ad en skovsti overnatte, uden at man er bange for, at bondemanden han står og banker på om morgenen og siger, nu bliver I nødt til at køre, hvorfor ligger I og camperer her? Jeg ved godt, det lyder dumt, at markisen det gør forskel, men det gør altså bare en forskel, det her med, at den bliver så diskret. Fordi det er ikke det første, man tænker, når man ser den her, det er en autocamper. På bildelen, det der er virkelig er sket noget på Cruise Edition. Fordi det, der sker her, det er, at den kommer på den helt nye Peugeot. Det vil sige, at den har fået en ny motor, den har fået en ny gearkasse, og den her gearkasse, den er genial, fordi den kan du slet ikke mærke, når den skifter. Og den kommer standard med de her LED-forlygter, og det er altså noget af det her, når man ligger for eksempel at køre på de her mørke skovstier, så er det virkelig noget, der gør en forskel. Altså, der er ikke ret mange krydser, man skal til at sætte. Hernede sidder den helt store radar, det vil sige, den adaptive fartpilot er i camperen. Det er altså ikke den her, når at vi siger, at vi ligger og kører 30 km i timen, eller under 30 km i timen, den slår fra. Nej, den kører helt ned til 0. Så når man ligger og kører ned i Tyskland, eller man ligger og kører bykørsel, så trykker man bare lige on på adaptiv fartpilot, og så kører den egentlig frem og tilbage. Det gør altså, hvis man går og drømmer om for eksempel at bruge den som ens personbil, så er det noget af det, der gør, at man virkelig får komforten. Jeg vil lige komme lidt ind på det med farven. Jeg har haft sorte bil. Jeg har faktisk en sort bil endnu, og jeg er ikke helt vildt glad for min sorte bil, for jeg synes, den er lidt svær at holde, og lige så snart den bare bliver lidt beskidt, så ser den meget beskidt ud. Og det har jeg hørt mange, der siger, at vi skal ikke have sorte biler. Men den her, den er ikke sort. Det er jo det, jeg prøver at fortælle jer. Den er sådan en meget, meget mørkegrå metallic, og jeg synes, det er en mega fed farve. Og noget af det, jeg synes, der er fedt ved den, det er, når den bliver beskidt, så ser den stadig rigtig flot ud. Altså, den er meget, meget praktisk, på trods af, at den er mørk. Og nu sagde jeg det her med stealth look, det synes jeg er virkelig fedt, og alt muligt. Nu fortsætter vi den. Noget, jeg ikke kan lide. Prøv lige at se den her hvide bjælke hernede. Det er jo de her remigardiner, der sidder herinde. Vi er i gang med at kigge på, om vi ikke kan finde en eller anden folieteknik, og så få lagt det her ind i noget sort folie. Hvis jeg ved ikke, om vi kunne forestille, at hvis det var sort folie, jamen så er der altså ikke ret meget, der indikerer, at der står en autocamper her. Så skal man virkelig være vågen. Og det er klart, dem, der har en autocamper, de ser jo måske, at der er trappetrin, og måske lige lidt her. Men dem, der ikke går og tænker over, de vil bare tænke, en flot varebil. Der er jo nogen, der tænker, vi vil også have trappetrin i dag, fordi så kan man slet ikke se det. Det kunne man godt pille af. Man kunne også gøre det, at vi får det her malet, eller får det folieret, det her sølvtrin. For igen, så ser man det ikke. Men der er jo også mange varebiler, der har et trappetrin, eller handicapbiler, de har det også. Så jeg tænker ikke, at det er sådan noget, at det er det her, der vil ændre det, hvis man gerne vil køre det her stealth look. Og hvis man ikke vil have det her stealth look, som vi snakker om, bare vil have den som en normal vane, jamen for os, hvis I kommer ud og siger, at vi skal have en markise på, jamen det tager et par timer, så sidder der en markise på, og det hele er forberedt, så det er ikke sådan noget, man skal bestemme sig for i forvejen, for der er rigtig mange, der ligger og kører rundt med de her vanes, som aldrig bruger markiserne, og der er andre, der bruger dem rigtig meget. Det er meget forskelligt. Den har fået lidt ny foliering. Jeg går tit og siger, at jeg synes, at det her folie, det skal af, fordi igen, det her stealth look. Jeg synes ikke på den her. Altså det her, det er sådan noget 3M-folie, altså noget af det dyreste, lækreste folie, man kan få, der er lagt på i sådan et, hvad er det? Det er sådan noget stål-look. Altså jeg synes, den er virkelig, virkelig flot. Så er der en lille lidt diskret streg her, det kan jeg rigtig godt lide. Og det her tekst, de har, igen, det er ikke sådan noget, der stikker ud, det er meget, meget diskret. Og noget endnu federe, prøv lige at se det her, hvor de skriver en Tournée. Altså hvordan de har skåret det ud i folien. Altså er mega, mega pænt.
Jeg er måske lidt nørdet, men det ved jeg, at der er andre, der har det på samme måde som mig. Noget af det, jeg virkelig ikke kan lide på alle 6,4, altså det er den lange vane, det er, at den får de her, jeg kan godt kalde dem utrolig grimme sidemarkeringslygter i gul. Der er lavet en lov nu, at man godt må skifte lygterne om til LED, og det kan også være, at jeg er ved at lige kigge efter, om man ikke kan finde nogle godkendte nogen i de her mørktonede, fordi jeg har set nogen, der har Toné, der har fået skiftet ud til de her mørktonede på den her sorte bil, og det er meget, meget flottere. Men det kan godt være, at det er bare mig, der er lidt hysterisk. Der er en lille ting mere, jeg er lidt træt af. Det er den her skinne. Jeg ved godt, at det har alle varebiler, men jeg synes bare, at bilen er så flot. Jeg vil så gerne have, at den var sort. Og det er også noget, man kan klare med foliering. Og det var måske noget af det, jeg skal have prøvet en gang, at få den her folieret i sort og se, om den ikke forsvinder helt. Men igen, det er nede i de små detaljer. Noget af det, der kan være udfordring med, når man ikke har en markise, det er jo, når det regner. Fordi når vi åbner døren her, jamen så har vi jo regnen, vandet, der løber lige ind i camperen. Men man kan få det, der hedder en diskret regnskinne. Og den sidder på den her. Den sidder heroppe. Her vil vandet kunne rende en tagrende, hvor vandet render ned på hver sin side af skydedøren, så man ikke får problemer med at få vand ind, når det regner. Det er klart, det er jo ikke ligesom en markise, men det her, det synes jeg er ret genialt. Og udover det er en regnskinne, jamen så kan man egentlig lige tænde for den, og så har du også lys herude foran vanen, når man har brug for det. Og det kan du både køre op og ned i lys, altså der er en fjernbetjening på, hvor vi kan dæmpe det. Det er altså heller ikke helt dårligt. Noget af det, der er rigtig lækkert ved at have en vane, uanset om det er en Toné eller en anden vane, det er jo den her skydedør. Dem, der går fra en vane til en autocamper, det er virkelig noget af det, de savner, altså en deleintegreret autocamper. Det her med, at man kan åbne op og så sidde og nyde naturen, faktisk ligesom det er i dag, for det er virkelig flot. Men noget af ulemperne ved det er jo, at der kommer masser af fluer og myg ind, og der kommer det jo selvfølgelig standard med en rigtig lækker en, den lavet i metal, en rigtig, rigtig lækker myggenet der. Jeg ved ikke, vil I se, hvor let den går. Den kører virkelig lækkert. Og så har man jo muligheden for at sidde oppe i en svensk skov og sidde og nyde det, eller nede i Italien, hvor der er masser af myg, uden at man bliver spist. Hvis man følger lidt med inde på alle de her dækportaler, så noget af det, man kan lægge mærke til, det er, at helårsdæk, de bliver bedre og bedre. Og de har fået nogle helt nye nogen fra Continental, altså helårsdæk med det her snesymbol på. Det vil sige, at decideret vinterkørsel, uanset hvad land man kommer til, i hvert fald hvad jeg kender, det kan godt være, der kommer nye regler, så er de her godkendt. Og det synes jeg er rigtig fedt, at man ikke skal til at gå og skifte dæk sommer, vinter. Jeg har nævnt det mange gange. Jeg er vild med de her BF Goodrich dæk, fordi jeg synes, de er både fede at se på, og så er de rigtig gode, hvis man skal ud og lave sådan noget rigtig offroad kørsel med tohjulstræk, for det er altså kun tohjulstræk på dem. Men ellers, hvis man gerne vil have en støjfri kørsel og have noget, man ikke skal gå og skifte, så de nye dæk, der er kommet på som standard, det er rigtig fedt. Udover de her helårs vinterdæk, den kommer standard med, så kommer den også standard med originale Peugeot 16-tommer alufælge. Jeg synes lige på den her sorte edition, der synes jeg, det er lidt fedt, at de bliver blacked out, så vi har altså gjort det og opjusteret den med, eller det er der nogen, der ikke mener, men har sat de her sorte alufælge på den, fordi det gør den bare ekstremt smuk. Så det skal I lige huske, det er et lille ekstra kryds, hvis man går og drømmer om den her bil. Noget, der så til gengæld er standard på den, det er det her, der hedder heavy chassis. Og det kan I tydeligt se, at når den kommer med den her plastdel foran, og det gælder altså også andre mærker, så er den med det her, der hedder et forstærket chassis. Hvis den ikke havde haft det, så ville den egentlig bare have metallet hele vejen ned, og så kan man ikke se den her skærmkasse. Så det er det, der indikerer, at det er den her ekstra kraftig chassis. Fordelen ved ekstra kraftig chassis, det er, at den bliver mere stabil, den har nogle stærkere fjeder, den har nogle stærkere ophæng, og oveni, så er den mulighed for at veje den op. Skulle der komme nogle nye vægtregler, som alle går og snakker om, det kommer lige om lidt, jeg ved det ikke. Men så den her, den skal bare mere eller mindre til syn, og så skal man lige have et ekstra stykke papir med, og så kan man ellers få den vejet op. Der er mange andre biler, der skal de til at bygges om, og anden affjedring og alt muligt. Det skal man ikke her. Den er standard allerede fra starten af. Alle krydserne er mere eller mindre sat, når vi snakker Peugeot-delen. Det vil sige, at den kommer standard med regnsensor, den kommer standard med lyssensor. Det her med den automatisk op- og nedblinding, det ligger altså i den. Og så noget, som jeg synes er genialt i en vane, i hvert fald når vi snakker en vintervane, det er, at der er varme i forruden. Det er noget, Toné har kørt igennem hele programmet på alle deres modeller. Så når man vågner sådan en morgen, som det var her til morgen, hvor alt var frossen til, og man skal til derfra, jamen så er det altså man skal ud og skrabe sne af, det er en ting. Men noget af det, der er problemet, det er faktisk noget af det is, der er på indvendig side. Der er det altså svært at sidde med en skraber. Og det er noget af det, når man har en vintercamper, man burde kunne sætte krydset altid varme i forud, for det fungerer virkelig godt, og det er fedt, at det er standard. Jeg synes ikke, den bliver grimmere, om man ser den fra bagsiden. Det er virkelig en flot vane. Nu står den hernede i sneen, og
skinner og ser mega fed ud. Når den holder lidt beskidt inde i et bymiljø eller i en skov eller noget, så bliver den bare endnu mere diskret. Noget af det, som også er standard på den, det er, når I ser hernede, så når vi åbner op, så holder den her op magnetisk, og så ligger der altså bruseudtag. Så hvis man gerne vil bruse, en dag, hvor det ikke er vinter, om sommeren, for eksempel ved stranden eller i skoven eller noget, eller har en hund, jamen så det her, det er bare lige at tænde for, og koldt og varmt vand, det skruer man op og ned for herinde. Så ja, det er virkelig, virkelig fedt. Varmen, den har vi sat på nu. Jeg ved ikke, om I kan høre, den lige blæser lidt. Noget af det, der er rigtig fedt ved Toné, det er jo deres ekstrem gode isolering. Altså den har det her Armaflex isolering, hvor det er noget af det, man bruger til at isolere rør udvendigt. Og det er noget, der for det første har en meget, meget større værdi end andre vans. Det kan jeg godt sige, uden at fornærme nogen. Og det betyder jo ikke, at man fryser i andre vans, men det betyder, det er dieselforbruget på den her, fordi et dieselfyr, der er på den, det er, at den bruger ikke ret meget. Og det betyder også, at blæseren derinde ikke skal kæmpe. Det vil sige, at det er mere stille derinde. Så det er virkelig, virkelig fedt, når man for eksempel vil på skiferie, at man kan virkelig bruge den, og så man også godt kan ligge langt væk fra en tankstation, uden at komme i problemer med, at tanken den løber tør ret hurtigt. Noget af det, der er fedt ved Cruise-udgaven, det er dem her, der godt vil have det lidt mere diskret, eller selv vil vælge, hvad de gerne vil have af standardudstyr. Fordi når vi vælger den, der hedder Select-udgaven, så kommer den standard med markisen. Den kan man ikke vælge fra, og den kommer også standard med anhængertræk. Og der er nogen, der siger, vi vil ikke have anhængertræk, for det kommer vi aldrig til at bruge. Så når Cruisen den kommer hjem, så er der ikke anhængertræk på som standard. Det er noget, der er meget, meget let at eftermontere, ligesom markisen, så det er let at sætte krydset efterfølgende, man siger, det er noget, jeg har brug for. Og hvis der kommer anhængertræk på, så må den trække 3 ton, så det er altså virkelig, virkelig en, der kan tage nogle kilo. Og det er på grund af det her heavy chassis, at den har det her forstærket chassis og en meget kraftig motor. Herinde, der får vi virkelig, virkelig et stort bagagerum. På en Toné, det er noget af det, der er specielt, det er, at man har varmen til at hænge op under. Man har varmvandsbeholderen til at hænge op under. Det vil sige, at de bruger ikke plads på fyret herinde. Og når de ikke bruger plads på fyret herinde, jamen så bliver der bare et ekstremt stort bagagerum. Så hvis man tænker, de cykler, vi skal have med, det skal være nogle foldecykler, det skal være nogle løbehjul, jamen så er der masser af plads til at have dem herinde. Og der er hylder over i siden her, hvor man kan have ting både her og der. Også inde bagved er der altså også et rigtig stort hul, hvor man kan have en masse ting, så man løber ikke tør for bagage herinde. Gulvet, det er noget, I skal lægge mærke til. De har et rigtig, rigtig kraftigt gulv. Også tykkere end alle andre vans, det kan jeg godt sige. Og den isolering, der ligger nede, det er det, der hedder XPS. Nu så håber jeg sagde det rigtigt. Men det er det her højisolerende gulvmateriale. Og udover det, så er der også gulvvarme som standard. Så den er virkelig god, hvis man tænker, det her det er noget, jeg skal bruge til min skiferie nede i Østrig eller noget. Så kommer man ikke til at fryse i den her. Noget af det, der er sket, det er også, der er kommet et nyt bakkamera. Og det er altså lidt et specielt bakkamera, fordi den har 2 kameraer. Den har et kamera, der peger nedad med infrarødt lys her, så man kan se tydeligt, når man bakker, og man kan se hele bilen. Når du så ligger og kører bytrafik, og du synes, du ligger og tænker, jeg vil meget gerne se, eller motorvej, du gerne se, når der er nogen, der overhaler, jamen så sidder der et kamera heroppe, der peger den vej, så man trykker bare på en knap inde på radioen derinde, så vipper den op, og så viser den kamera den anden vej. Så man kan bruge den både til bak, og man kan også bruge den til landevejskørsel, eller tæt bykørsel, så man hele tiden kan orientere sig. Udover det her gulvvarme og det her Webasto-fyr, som der sidder hernede, jamen så er der jo en gasvandvarmer, en lille en, der sidder nedenunder, som er lynhurtig. Jeg kalder det sådan en slags cooker, hvis jeg nogen der kender dem nede fra inde i køkkenet, hvor man tænder for den, og så kommer der kogende vand ud. Det er ikke helt det samme, men det betyder, at når man tænder for varmt vand, så lige med det samme, så er der varmt vand. Altså det går rigtig stærkt, fordi den ikke er så stor, og så kan den næsten følge med, når man går i bad. Jeg synes, det er genialt, at man ikke har en kæmpe vandvarmer, men i stedet for en lille en, der er hurtig til at varme op. Og noget af det, der er godt ved den, det er, at den har et meget lille gasforbrug. Udover at der selvfølgelig er kompressorkøleskab i den, den bruger ikke gas, så gasforbruget på den her camper er ekstremt lille. Så når man har en 10 kilos flaske, som der er plads til herinde i gaskassen, jamen så joker vi altid med, når man får sådan en Toné her, jamen det går et år imellem, man skal skifte gasflaske eller mere. Der er dog en undtagelse. Det er, hvis man godt har lyst til at bruge det her gasudtag. Det er ikke lige værd til det i dag, selvom det er virkelig, virkelig flot. Men om sommeren, hvis man gerne vil grille, så er der et gasudtag, og det fede ved det, det er igen det her stealth look. De har ikke sat en stor stik uden på siden af vognen. Det sidder helt diskret herinde. Og prøv at se, hvordan det fungerer. Der følger lige sådan en lynkobling med her. Så det vi gør, det er, at vi vipper den bare ned her,
Der er sådan en lille klap nede i bunden her, og så klikker jeg den på her, og så har vi herinde, der har vi så en lynkobling også, hvor man så kan koble sin gasgrill på, sammen med en 2-3 meters lang, det må man ikke, men måske kommer man til det alligevel, så kan man jo sidde og grille over på forsiden heromme ved skydedøren, og hvis det blæser, og man tænker, jeg skal ikke have noget grillos ind i bilen, jamen så kan man gøre det om på den anden side, eller om bag ved camperen. Ja, man har mange muligheder på den her måde, og hvis man tænker, jeg gider slet ikke at bruge det her gasudtag, jamen så kan man egentlig bare lade være, og så sidder den lige så diskret herinde. Det er i hvert fald fedt, man har mulighederne. Fronten, den ligner ikke helt den gamle, den er også ny, og jeg synes, det er rigtig flot med det her nye kølergitter, og også det her Tourné-logo, der er printet ind i. Der står ikke Peugeot med stort, det er Tourné. De laver tingene på deres egen måde. Noget, jeg savner lidt, det er den her bullbar, som den tidligere har haft. Det har vi desværre ikke fået mulighed for at få endnu, fordi den her radar, den kommer til at spærre for den bullbar, så de er i gang med at finde en producent, der kan lave en bullbar, som er lovligt, som man må køre med sammen med den her front. Og når det engang kommer, jamen, så er vi virkelig, virkelig hjemme, fordi jeg synes fronten, den er flot, den her nye Peugeot front, og så sammen med lygterne der, wow! Noget af det, der er sket, det er også motoren. Den er blevet meget mere stille. Så det vil sige, når jeg starter den, så plejer jeg at sige, så lyder det ikke som en normal diesel. Altså den er meget, den spinner, og det kan jeg rigtig godt lide. Og det betyder det samme, når du ligger og kører. Den er meget støjfri. Nu kom jeg til at nævne, jeg tror, jeg kaldte den Accent. Det er fordi, den har en søsterradioen, der hedder Accent. Den her hedder Scenic. Og det er egentlig næsten den samme radio. Det er bare lige den her model, jeg synes, der er den allerbedste. Hvis I lige skal se det, når jeg smider den i bakgear, så kan I se her, når jeg smider den i bakgear, så kommer der altså et knivskarpt billede på den her måde. Og der, så man bare lige trykker på kamera 2, så vender den anden vej ud, når man ligger og kører i trafikken. I stedet for at den vender nedad, så vender den bagud. Og det er altså en rigtig, rigtig lækker funktion. Den er kommet med et rigtig lækkert læderret. Altså det her, det føles ligesom, ikke en sportsvogn, men det er der henad. Altså man sidder virkelig, virkelig godt i den. Jeg tror, jeg nævnte i min Select-video, at der var kommet nogle knapper heromme bagpå. Det vidste jeg ikke rigtigt, hvad det skulle bruges til. Det er simpelthen styring af radioen og radiokanalerne. Det styrer man om bag på rattet, og så har du alt med telefon over i den her side, og alt med de her fartpiloter over i den anden sside. Så man har alt lige ved hånden. Elektronisk håndbremse, igen, hvis man skal bruge den som sin personbil, den ligger herovre og er også standard på den. Så det er igen et af de her krydser, man ikke behøver at sætte. Det var herover, jeg godt kunne tænke mig at foliere det på udvendig side. Indvendig side, der synes jeg egentlig, det er meget diskret med den mørklægning. Og det er altså noget mørklægning for Dometic. Det er altså virkelig, virkelig en lækker mørklægning, når du kører på for sådan her. Nu er der lukket af. Og hvis du siger, at du ligger et eller andet sted og gerne vil ligge og sidde og kigge ud, for eksempel som det er nu her, hvor man tænker, det er altså ret flot det her, det kunne jeg godt tænke mig at sidde og kigge og få noget privatliv, jamen så kan man tage mørklægningen hernede fra, og så bare køre op i den her højde, og så kan man sidde og kigge ud, og så stadigvæk, uden at folk, der går udenfra og kigger ind. Der findes nogle andre modeller, og de findes i mange vans. Jeg synes bare ikke, de er lige så gode. Det er dem her, hvor der kommer ude fra siderne af. Det er sådan lige på kanten af. Hvis jeg havde en af de andre, der kom ud fra siderne af, jamen så ville jeg måske overveje at bruge pengene på at få det her Dometic mørklægning, der kommer nedefra, fordi jeg synes, det fungerer meget bedre. Inden for de her gardiner i vans og også i delintegrerede camper, der findes der mere eller mindre 2 mærker. Der findes Dometic, det er den, der sidder i den her, og så findes der et mærke, der hedder Remy. De er begge to rigtig fine, men jeg synes, når vi snakker førerkabiner, så synes jeg, at Dometic, som der sidder i den her, er klart den bedste. Forruden, den har jeg fortalt jer, det er jo det her med, at den kommer nedefra og op efter, så man kan sidde og kigge ud. Men i sidevinduet, der er den fra Remy, den har sådan en lille håndtag, du klipper sammen her, og så kører for. Det er egentlig rigtig fint, sådan rent funktionsmæssigt synes jeg ikke, der er den store forskel. Men noget af det, der er i hvert fald rart, når vi kører i en turné, fordi turnéen, på grund af dens isolering, nu kommer det igen, så er den ekstremt stille, og især med den nye motor og den nye affjedring, fordi den har fået en ny affjedring, der gør den, det er bare en vild køretøj at komme ud og køre i. Men noget af det, man ikke kan få væk, det er tit de her mislyde rundt omkring, og der er det nemlig den fra Remy, hvor man gør sådan her, klipper for og kører for den her vej. Den har en tendens til, at når man kører, så kan man høre den klapre. Og den her, den er altså bare noget mere stille. Altså når man tager fat i tingene, så er der ikke de her klaprelyde. Og det synes jeg, det er en fordel. Det er klart, Remien, når man justerer den og lidt af det, så kan man godt få det væk, men tit så kommer det igen. Så Dometic gardiner i førerkabinen, det er bare det bedste, synes jeg i hvert fald. Lige
inden vi begynder at kigge på camperdelen, jamen så vil jeg lige fortælle jer lidt om teknikken, for der er rigtig, rigtig meget teknik som standard. Oppe på taget, der ligger der 140 watts solceller fra Victron, altså glaspaneler. Nogle af dem, der virkelig er gode til at tage imod lys. Og når jeg siger lys, så er det ikke sol. Altså sådan en dag som i dag, hvor der er rigtig fint med lys, men det kommer meget skråt fra. Der vil mange solceller lukke ned og ikke rigtig give noget. Den her, bare der er lyst, så giver den noget. Og sådan en dag som i dag, der giver den faktisk en hel del. Og det er fordi, det er det her glaspanel. Oveni den her regulator, den der tager solen fra solcellen og smider ned på batteriet, det er altså også en af de vigtige. Der sidder der også det, der hedder en Victron solcelleregulator, og den er rigtig, rigtig god. Og vil man gerne sådan følge med i, hvad der sker, jamen så kan man egentlig koble sig på sin telefon Bluetooth-mæssigt, og så kan du sidde og se, hvor meget den leverer hele tiden. Er man nørdet? Jeg er ikke så meget i det. Jeg kan egentlig, jo, jeg er nørdet, men går ikke så meget op i den del. Jeg vil bare gerne have, når jeg kigger på min batteri, at det er mere eller mindre altid er fyldt. Nedenunder mit sæde her, der ligger der en Dometic 40 watts DC-DC, og det lyder sådan lidt kedeligt, men det er faktisk noget af det vigtigste, synes jeg, på sådan en bane som den her. Der er den her lader, der lader fra motoren til bodelsbatteriet med 40 ampere, og for dem, der ikke ved, hvad det er rigtig meget. Standard, når du køber en camper, hvilken som helst camper, og bare sætter strømmen i siden på den, så lader den typisk med 16 ampere, men den her, når du starter motoren, så lader den altså med 40. Det betyder, på nogle korte ture, eller når det er mørkt, eller du ligger og kører op i Norden, hvor der ikke er ret meget sol, jamen så på egentlig forholdsvis korte afstande, der kan du virkelig få lavet noget strøm på dit batteri. Og går det helt galt, det er ikke sådan super godt for miljøet, det skal I lade være med, men kommer man i problemer, så kan man altid starte sin motor, og så få lavet sit batteri op på den måde. Det koster lidt på miljøet, desværre, og så koster det selvfølgelig også på dieselen. Men når man alligevel kører, så er det fedt, at man kan få lavet sit batteri op. Noget af det, vi elsker, når vi er afsted, mig og min kone, det er simpelthen at få en rigtig god kop kaffe, eller riste sin brød om morgenen. Og noget af det, man har brug for, hvis man vil det, det er det, der hedder en inverter, altså den, der laver fra 12 volt om til 230 volt. Det er ikke ret mange camper, der har det som standard. Det er altså standard i den her, og en på 2000 watt. Det betyder, at man kan bruge sin hårdtørrer, man kan bruge sin brødrister, man kan bruge sin kaffemaskine. Og for at det har nok power, så ligger der altså et 200 amperes lithiumbatteri, og det er et ret stort batteri, der ligger hernede under sædet. Og noget, der er fedt, og det er nyt på de her nye nogen, det er, at standard er den lavet sådan, at hvis man tænker, jeg skal have 200 mere, det kommer I virkelig ikke til at bruge, det er meget få kunder, jeg har, der har brug for det, jamen så skal man ikke til at bygge den om, så kan man simpelthen bare tage en blok på 200 og putte ned mere i, og så har vi 400 ampere, og så begynder I at kan levere strøm til dem, der ligger ved siden af jer. Det er ikke noget, der er behov for, medmindre man har et ekstremt behov. Typisk dem, der køber de her camper, nu siger jeg ikke, at de ikke kører til strøm, men det er mere eller mindre, når man henter den, jamen så skal man ikke til strøm, medmindre man kører meget vinterkørsel. Den model, vi sidder i nu, det er den, min kone, hun synes, det er den, vi skal have, hvis vi skulle have en turné. Og det er fordi, hun vil meget gerne have nogle langsgående senge, og hun vil gerne have en stor seng, og det får vi hernede. 1,85, hvis man sover på den led. Det gør man ikke i den her typisk. Der sover man på den langsgående led. Og over i den lange side, der er den 1,96. Så det er i hvert fald de mål. Altså, er du på den anden side af 1,96 og siger, jeg vil gerne have sådan en camper som den her, så er det måske ikke lige den, du skal kigge efter. Så skal du i hvert fald ikke ligge helt strakt. Men helt op til 1,96, der fungerer det virkelig godt. Med mindre ens kone også er den højde, fordi man skal være lidt kortere over i den anden side. Men det er jo det her med, at man hele skiden skal gå på kompromis med pladsen. Og det er det, der har været rigtig godt i den her, eller det lykkes rigtig godt i den her, fordi der er plads alle steder. Lad os starte her i sædegruppen. For det første, så er deres materialer. Det her, det er hårde materialer. Det betyder, at når man ligger og kører, så siger den ikke noget. Og hvis man gerne vil lave bordet større, så er der mange, der har en løsning, hvor man vipper bordet ud med sådan et slide-out nedenunder. Det er rigtig fint. Der er andre, der har sådan en klap, man kan vippe op, og andre, der ikke gør noget. Men Toné, de har en lidt anderledes tilgang til det, fordi man vipper simpelthen op her, sådan, og så kan man slide bordet ud på den her måde. Og så har vi hernede under sædekassen en kasse, hvor man lige kan vippe det ud, og så får man sådan nogle små puslespilsbrikker som dem her. Og når man lægger dem i, så passer de 100% i sådan her. Klik. Og så lægger jeg ned sådan her, og der er faktisk mulighed for at sætte en plade mere på. Men prøv lige at se her, nu har vi et bord, hvor vi i hvert fald kan sidde og spise 5 personer, fordi der er en ekstra sideplads, det kommer I til at se, men det er bare et stabilt bord. Så skal man sidde og spise en bøf, eller sidde og drikke et glas rødvin, så behøver man ikke være bange for, at det hele det vælter rundt. Det er så lækkert med de her materialer. Køkkenet, det er virkelig fedt, fordi prøv lige at se her. Her kan jeg lige trække ud. Nu sagde jeg, at der var 5 siddepladser.
Det er her, hvor at man lige kan ligge ned her, og der er faktisk en pude mere, så man får en fuld sædeplads til at være her. Og hvis man siger, at jeg skal have noget mere køkkenbordsplads, så vipper man op på den her måde. Nu har vi mere køkkenbordsplads. Og hvis man tænker, det der, hvordan har de fået det til at passe sammen? Det er virkelig, virkelig godt tænkt. Prøv lige at se her, hvordan de har fået det til at passe ind med ekstra hylder hele vejen rundt. Altså der er hylder, eller skuffer, hele vejen ned. Og når jeg klapper dem ind på den her måde, jamen så er de væk. Og så prøv at se her, når jeg så klapper ned igen, det hele de kommer ind og passer lige så fint ind. Og den her, den slider ind imellem alle skufferne, uden at den har taget noget plads. Altså det er virkelig genialt. Noget af det, der er svært at vise i en film, det er jo kvalitet. Altså nu sagde jeg jo, det her bordpladerne, de er helt faste. Det er generelt, når du kommer rundt i den her, så alt det er virkelig godt skruet sammen og lavet i nogle mega lækre materialer. Når du mærker materialerne, som jeg viste før, så er det de her hårde, faste materialer. Finishen, altså når du mærker på kanter, det er ekstremt højt. Isoleringen, den kan i hvert fald ikke komme efter, fordi den er altså også virkelig god. Og når du begynder at kigge på sådan noget som sædebetræk, fordi det er noget af det, når man kigger i stort set alle autocamper, så er der nogen, der er rigtig dårlige til det, og så er der nogen, der er okay til det, og så er der nogle enkelte, der er gode til det. Men når jeg kigger på Tonés betræk, og hvordan det sidder på deres sæder, så er de ikke bare gode til det, de er ekstremt gode til det. Altså går du i en ny bil, en VW eller en Audi eller noget, gå ind og kigger på deres sædebetræk, jamen jeg vil sige, det er på det niveau, vi er. Altså det er virkelig noget af de steder, hvor de bruger rigtig mange ressourcer, og det gør bare lige den her fornemmelse, når man kommer ind i den og siger, det er lækkert det her. Altså det er så flot måden, de har fået lagt det på sæderne, både her og også over i sædegruppen. Kogeblussene, de er ikke vildt store. Så går man og drømmer om at lave rigtig meget mad og have nogle store pander og gryder, det kan ikke lade sig gøre. Altså det er jo en vane, så der er ikke så meget plads. De er fornuftige i størrelsen, men man skal ud og købe sig et grydesæt, der passer til de her størrelser, og det har vi også i butikken, hvis vi kommer dertil. Her får vi altså lidt ekstra skabsplads, eller skuffeplads, jeg ved ikke, om vi kalder det skab, men altså gode, store skuffer, hvor man kan have nogle høje ting til at stå både her og der. Jeg synes måske, man savner en bestikskuff ned i den her. Det er noget, vi har fået købt hjem, men det kunne Toné godt have leveret. Det er noget af det i den, der hedder Select-udgaven. Der er der en bestikskuff i, men jeg tænker, at den koster ikke ret nogle basører, og den synes jeg helt sikkert, den mangler. Køleskabet til gengæld, det er rigtig fedt, fordi det er et kompressorkøleskab, og det er løftet op i højden. Og ved at de har det her, det har jeg fortalt i mange med andre Toné-videoer, den her kile, de har, det betyder, at der er plads her, så jeg kan stå uden problemer og kigge ind i køleskabet og se, hvad det hele er. Der kommer nogle enkelte og siger, jeg vil gerne have haft et større køleskab, fordi det er da ærgerligt. Jeg synes, det fungerer fint, når man er 2 afsted. Jeg behøver ikke mere. Men hvis man for eksempel gerne vil til Norge, hvor det er ekstremt dyrt med madvarer, jamen så det man gør, så gør man egentlig det, at man køber sig, jeg vil vælge en Dometic kompressorkøleboks, fordi de er meget, meget stille, og du kan få nogen, der næsten ikke siger noget. Så kobler man den til nede i garagen. Der sidder der 12 volt stik, og det der er smart, det er, at man kan lige have den her, hvor man åbner op den her vej, så kan ens kompressorkøleboks stå dernede, hvor man lige kan komme til den, hvor man måske har frostvarer, eller bruger den til drikkevarer, hvad man nu har lyst til, hvis man har brug for mere. Og så til de andre ture, hvor man siger, at man ikke brug for meget, jamen så i stedet for at have et meget stort køleskab, der tager alt det gode skabsplads, jamen voilà, så har vi det lækreste hyldeskabe her, hvor man kan fjerne hylderne og så få et bøjleskab i stedet for. Altså jeg synes, i stedet for at bruge al pladsen på et køleskab, så synes jeg, det er en rigtig god måde på det. Nu snakkede jeg jo lidt om det kvalitet, og det skal jo ikke bare blive ved snak. I skal også ligesom kan se, hvad det er, jeg mener med det. Igen, bordpladerne, altså når jeg mærker på de her ting, så er de virkelig, virkelig faste. Og en af de steder, hvor jeg bliver rigtig, rigtig nørdet, det er, når man kommer til sådan en som den her. Altså, den er virkelig lækker i kvaliteten, og det er dem begge to. Og når man sætter dem fast, så er der sådan en lille magnet hernede. Jeg ved godt, det er en lille ting, men når jeg ikke siger den lige klik, og så sidder den ikke og rasler eller noget. Altså, det er bare rigtig lækkert, de gør det. Noget, der stort set altid savner i alle autocamper og alle vans, det er sådan noget som knager. Prøv lige at se 2 knager her, og prøv lige at se, hvad de har lavet herovre. Så er der 4 knager her. Der har de lavet den her Select-model, som er nummer dyrere end Cruise-modellen. Der har de kun 2 i, det forstår jeg ikke, men det her, det er sådan, det skal være. Det er altså virkelig lækkert, når man kommer ind, man kan komme af med sine jakker. Og læg lige mærke til det her. Altså det er det, der er så genialt ved Toné. Den plads, der er her, den her kile, at jeg kan stå herhen og klæde om, uden at skal hen i opholdsafdelingen for at klæde om. Og det samme gælder, når man skal ud og ind af sengen. Det her med, at man har bredden her. Hernede, der har de simpelthen lavet et trin, man lige kan vippe ud på den her måde. Og nede i trinnen, der er der simpelthen opbevaringsplads. Det synes jeg er mega genialt. Og er man kortbenet,
Jeg er egentlig forholdsvis kortbenet, men er man mere kortbenet end jeg er, jamen prøv lige at se her, så kan man bare lige så let kravle op i sengen på den her måde. Og noget af det, der er godt, det er jo måden, de udnytter pladsen på. Så når man skal ud og ind af sengen, så er det ikke noget med, at man skal hoppe ud. Man kan lige så stille stige ud og kravle ned med den her trappe, og uden at den tager noget ind i camperen, når man ikke bruger den til hverdag. Nu nævnte jeg tidligere i videoen det her med den her skydedør, at det er genialt i en van, og det er en af grundene til, at folk de vælger van, fordi man kan få lov til at sidde og nyde naturen og åbne op. Det samme gælder jo i bagenden. Altså det her med, at man lige kan åbne op den her vej og ligge og kigge ud, og ligge på maven og ligge og kigge ud over en sø. Altså det er så fantastisk, hvis I ikke har prøvet at være afsted i sådan en. Altså det er en af de helt store grunde til, at jeg elsker køretøj som den her. Noget jeg sådan overhovedet ikke forstår, det er en af de løsninger, Toné laver, at de andre ikke gør det. Altså når man skal åbne her, og det er jo det, der sker, når man ligger ved en sø, eller når man siger, nu skal jeg åbne op den her vej, og ligge og kigge ud den her vej, jamen så de andre, de har, og inklusiv de mærker, jeg har, for eksempel knavs, jamen så skal du herned under madrassen, for at få fat i håndtaget. Og tit ligger man med dyner og alt muligt, det er virkelig noget bøvl. Så det er altså lækkert, de har brugt kræfterne på at flytte håndtaget op i den her højde. Det kan jeg virkelig godt lide. Når man sidder heromme, så noget af det, jeg er rigtig vild med, det er jo det her lys, der kommer ind. Der er en stor taglue ned over sengen, så kan man godt lide at ligge og vågne op til solopgangen og kigge op i himlen og se skyer og noget. Det kan man gøre der, og der er jo sådan en taglue i samme størrelse længere hen i camperen, eller længere fremme i camperen. Og noget af det, der er specielt ved Toné, det er, at de her tagluer, de er helt lukket. Typisk sådan nogle tagluer som dem her, Heki-tagluer, der er der luft, altså tvangsudluftning på dem. Det er der altså ikke på den her. Og det betyder også, at der er meget, meget stille inde i camperen sammen med den her super isolering. Ligger man i et bymiljø, så når der ligger nogen ved siden af en, jamen man kan mere eller mindre ikke høre dem, fordi isoleringen den er så voldsom. Vinduerne, de kommer med de her Zeiss S7 vinduer. Det lyder flot. Men det, der er godt ved dem, det er jo, at du får mørklægningen nedefra, får myggenettet ovenfra. Og så hvis I lader mærke til det ude på camperen, det her med, at de ligger helt ind til camperen, de giver ingen vindstøj. Noget, der ikke er så godt, det er her, hvor jeg sidder nu. Det er jo pænt koldt udenfor, og når jeg sidder op ad døren, så kan jeg faktisk godt mærke kulden. Man kan faktisk også, hvis det havde blæst, så vil jeg også kunne mærke, at det trækker ind her ved døren. Og det er et generelt problem ved de fleste camper. Det er, at vans, det er, at den her dør, den er jo ikke lavet til at være en autocamper. Den er lavet til at være en varebil, så de er jo ikke sådan 100% lukket. Man kan få sådan nogle, vi har dem i butikken, nogle rigtig, rigtig lækre isoleringsmåtter, man bare lige klikker på med magneter, og så får man absolut ingen træk fra den. Så skulle man afsted på en vintertur, som den her den er bygget til, jamen så synes jeg ikke, at man, som skal vi sige, så kan man ikke undvære at få de her isoleringsmåtter. Så det skal i hvert fald noget, man skal lige sætte et lille hak ved og sige, det bliver vi nok nødt til. Det er i hvert fald noget, jeg helt sikkert vil have. Vindue, det er der også over i siden her. Det er noget, der ikke er standard på den, der hedder 6,0, altså når vi ryger ned under 6 meter i længden. Men det får vi her. Og for eksempel sådan et sted, som jeg ligger nu her, så er det altså rigtig fedt, når man ligger i sin seng og ligger og kigger ud den her vej. De laver det kun i den ene side. De vil ikke være med til at gøre det i begge sider, fordi de siger, det her det er kompromiset, fordi de vil ikke skære ret mange huller i Toné, fordi det går ud over isoleringen, og det gør også noget med den her lyd, det her lydniveau, at de holder det så langt nede, fordi det er isolering mere eller mindre det hele. Toné, de har en patenteret løsning, der hedder Dream Force System. Og det går ud på, det er i stedet for at få en camper med pop-up-tag, hvis man nu skal have nogle børn eller en ven eller nogen med, så får man en sindssygt god soveplads herhenne. Og der er nogen, der efterspurgt, kan I ikke godt vise, hvor let det er og hvor besværligt det er. Nu skal jeg gøre mit bedste, det håber det går godt. Men nu kan I se, hvor hurtigt man kan lave den om til seng. Noget af det, der er genialt ved den, det er, at der ikke er en masse ekstra dele. Du skal ikke have en masse ting med for at lave den om. Og det er typisk i en van, så får man en stor plade og en masse forskellige madrasser. Det hele, det er mere eller mindre bygget ind i camperen. Og nu skal I prøve at se, hvordan I gør det. Jeg gør mit bedste nu, og jeg har ikke øvet mig. Sådan lige her på det sidste i hvert fald. Det her bordben, det tager man op, og der har de lavet sådan en løsning. Den skal ned og stå her. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er i hvert fald det, de har gjort. Så tager vi bordet her og klikker op på den her måde. Og det skal ned og ligge nede i den her skinne, der er hernede. Nu går det galt allerede her. Sådan. Nu kan jeg lige lægge den ned i skinnen hernede. Sådan. Nu er den låst hernede, og nu er det klar. Man vil gerne have en helt plan soveplads, så de laver det her med velcro, man kan tage af. Nu lægger vi lige om i førerkabinen. Nu er den her nede og være helt plan. Nu skal vi have udvidet bordpladen her, så man kan bruge det til at sove på. Og det er jo også den, vi brugt til, at når man skulle udvide bordet. Nu kan I se, når jeg kører den ud, så vipper den her automatisk ned, sådan, og giver stabilitet. Det er en del af bordpladen. Og så skal vi jo lige have lukket herover. Og der var vi havde
de her ekstra puslespændsbrikker, som jeg nævnte, for at man kommer til at ligge godt her. Så dem lægger jeg lige på her nu. Sådan. Og det er også dem, man brugte til bordudvidelsen. Og sådan her. Og det hele, det passer altså bare, hvilket vi kan se, det passer bare 100% ned. Så skal jeg jo have lavet sovepladsen større her. Og prøv lige at se her. Det trækker jeg den her ud på den her måde, vipper ud. Og på samme måde kommer benet ned, ligger som en del af det. Og det er også den, jeg har vist i nogle videoer, at når man lægger en pude ned her, så kan man jo sidde den her vej og sidde og kigge ud, ligesom man kan vende sædet rundt og vippe op på det her, jeg lige kører ud her. Sådan. Nu kan I se, nu er vi ved at være der. Og nu skal vi jo så have lavet den om til soveplads. Der er den her pude, der er en ekstra pude heroppe. Den er her. Nu har vi den største del af det. Og så skal vi have den store pude. Den her, den er ekstra. Den skal man have til at ligge om i soverdelen, når man bruger den. Men passer lige ind. Sådan. Og så mangler vi egentlig kun 2 puder for at komme i mål. En. Nu skal jeg se det lige før det går godt. Her. Sådan. Og så mangler vi den sidste pude her. Og nu har vi en fuldstændig jævn og i nogle rigtig gode madrasser soveplads, hvor man kan sove, nu kalder de 4 personer, der kan sove et barn og en voksen her. Mere kan der ikke være. Eller en voksen sover rigtig godt. Eller 2 børn kan også sove her. Og ikke nok med det. For at det skal være godt standard, er der med en topmadras til det. Så når man siger, nu skal vi ligge helt godt, jamen så lægger man lige topmadrassen ud. Og voilà, nu har vi en soveplads. Jeg synes, det er mega genialt det her. Tonés badeværelse er ikke specielt stort, men virkelig genialt. Og jeg skal nok fortælle jer, hvorfor. Skydedøren, den er rigtig, rigtig lækker, fordi når man skal gå omkring hinanden herinde, så er det lækkert, i stedet for at have en dør, der åbner op, det er, at man også kan bruge badeværelset til at gå ind på. Og det man gør med Toné, det er, at man trykker lige med en lille finger ind her, og så kører man skydelågen til siden. Nu betyder det, at hvis jeg står herinde, og min kone hun kommer ind og vil gerne blive i sengen, i stedet for at vi skal sådan gå omkring hinanden, og hvor det bliver lidt tæt, så kan man lige træde ind på den her måde og gå forbi. Havde det været en dør, der åbner op på den måde, så kunne det ikke lade sig gøre. Så en skydedør i en vane, generelt, uanset om det er Toné eller ej, det er virkelig, virkelig genialt. Den næste ting, det er jo den her løsning. Hvordan laver man en god brugskabine? Der er nogen, der laver rigtig meget plads inde i sit badeværelse. Det går ud over pladsen i vanen. Og der er andre, der gør det og laver sådan et svingbad, hvor man ikke kan være i, typisk hvis det er en vane. Hvis man ikke laver et meget stort badeværelse, hvor det fylder alt det her gangplads, som jeg er så glad for i Tonéen. Og så er der jo så nogle andre, for eksempel vores Knaus, der laver med et bruseforhæng. De har så lavet med sådan en luftslange, der presser det ud til siderne. Men Toné, det synes jeg simpelthen bare, det er den bedste måde på det. Det de gør, det er, at alt det er lavet til at kan blive vådt og er helt tæt med, gået med fuger og det hele. Så man kan bare bade ude i rummet. Det har sine udfordringer, men det har de også løst. Først, hvis I skal lige vide, hvordan det fungerer, det er, at man tager brusebunden, som ligger hernede i bunden. Den her brusebund, den tager man ud, når man skal i bad, og den er lavet også i en meget, meget lækker kvalitet. Nu sker der det, at nu skal jeg ud i bad, og det kan godt være, at jeg er ikke sådan helt lille, men heller ikke kæmpestor, så jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor meget plads der er ude, men jeg kan sagtens stå og dreje mig rundt på den her måde og vaske min overkrop. Jeg kan godt mærke, at jeg lige rammer vasken en lille smule, men det er ikke noget, der vil genere mig. Bruseren, den trækker man simpelthen vandhanen op, og så har man en bruser heroppe. Der mangler en bruserholder, men det er i hvert fald meget let for os at sætte op, så man sidder her med bruserholderen, og det vil jeg i hvert fald have i. Når så man har været i bad, så er alt vådt herude. Det der så er helt genialt, det er, at her ovenover mig, der sidder der den her Max-fan. Og går I ind og googler det, så vil I se en masse roser for den her Max-fan, fordi det der er godt ved den, det er, at den kan flytte ekstremt meget luft på kort tid. Så når jeg er færdig med at være bad, så sætter jeg brusebunden tilbage nede her, hvor der selvfølgelig er vådt, og så tænder jeg for Max-fanen og beder den om at blæse nedad. Og det der så vil ske, det er, at i løbet af ingen tid, så vil den tørre hele baderummet. Og når jeg så kommer tilbage igen, så vil der ligge noget vand nede i bunden, men der har jeg jo brusebunden, hvor det ligger nedenunder, og det vil jo tørre ud efter tid. Det er klart, der er nogen, der tænker, kalk og alt muligt, det er ikke så godt. Det er klart, den skal tørres af en gang imellem, når man kommer hjem og får taget nogle af de her kalkting af, hvis man har meget kalk i vandet. Men måden på, at man får en ordentlig brugskabine, uden at de bruger en masse plads på det, det synes jeg er genialt. Noget af det, I skal prøve, hvis I kommer ud til os og gerne vil opleve det, fordi det er en af de ting, jeg synes, der er virkelig svært at vise på video,
det er det her med, jeg ved ikke, om jeg husker, at jeg fortalte omkring det her med, at taglurerne var helt tætte. Det har jo nogle klare fordele. Det er, at når du ligger og kører, så kommer der ikke noget vindstøj fra taglurerne. Den er helt stille, og ikke typisk i en bane. Typisk så vil du høre en masse støj. Og vi har altså nogle kunder, der kommer ud og siger, at vi vil gerne købe de pakninger, som der sidder i turnéer. Dem kan vi også godt sælge til jer. Men vi må altså bare ikke putte dem i, fordi lovkravsmæssigt, så skal der være en vis mængde tvangsudluftning. Men fordi de brændende elementer, fyret og gasvandvarmeren er monteret neden under camperen, så er det lovligt for Toné at lukke begge taglurer. Og det betyder altså, at når man ligger og kører, så er den mere stille. Men en lille sidegevinst, som jeg synes, der er virkelig fed, som jeg først har fundet ud af efterfølgende, det er, at den er tæt. Det gør, at den her Max-fan, den bliver virkelig fantastisk. Fordi en varm dag, så åbner man døren, ligesom det er her, skydedøren til siden, og så tænder man for Max-fanen. Og nu begynder den egentlig at køre. Jeg kan ikke mærke den, fordi den suger bare luft, men den gør det ude på badeværelset, og den kan ikke suge noget luft fra nogen steder, fordi camperen den er tæt. Men hvis jeg gør det, at jeg åbner vinduet på den her måde, så kan man simpelthen bare mærke, hvordan meget luft der kommer omkring en. Og det er ikke bare lidt, det er rigtig meget luft, der kommer. Men det jeg kan gøre nu, når jeg lukker den her igen, og lægger mig hen i sengen og siger, nu er der varmt derhen, så åbner jeg hen i bagenden, og så får jeg luften den vej. Det betyder, det er, at jeg kan styre luften rundt i camperen, så hvis man sidder et eller andet sted, hvor det er varmt, jamen så uanset hvor man er i camperen, så kan man få luft lige hen, hvor man har lyst til. Jeg synes, det er rigtig genialt, udover at den også kan tørre badeværelset. Jeg håber, I kan se, hvilket fantastisk køretøj det her er. Jeg synes, nu er bildelen med, camperdelen, den er helt fantastisk. Og så alle de muligheder, man har. Altså, man kan mere eller mindre bare gøre, hvad man har lyst til, holde der, hvor man har lyst til, og køre hen, hvor man har lyst til. Jeg synes ikke, der er nogen begrænsninger. Og det her stealth look uden markise, det kan jeg godt lide. Og hvis I ikke kan lide det, jamen, så skal man bare have en markise på, og så er den helt komplet, vil nogen synes. Jeg synes, den er komplet uden. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I får trykket på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.